der er kommet noget, der er kommet noget rigtig god vindermentalitet ind i holdet. Og Kevin, en Future Cup-kamp i dag. 3-0 over AGF. Det var vel nogle dejlige minutter i benene? Ja, det var det. Det er 90 gode minutter i en kamp, som var med rigtig fin intensitet, og jeg synes, vi fik vist os godt frem som hold, og der var mange gode præstationer og individuelle præstationer, så det var som det skal være. Ja, hvad kan man bruge de her Future Cup-kampe til, når man er en, der ikke starter inden om søndagen i hvert fald? Altså, det handler om at vise sig frem og gøre sig klar til det, der måske er for inden og talent, og så byde til bolden, når det sådan, at mulighederne kommer. Så at få 90 minutter ligegyldigt, hvorhen du står hen og hvilken alder du er, det er brugbart. Og det, jeg synes, som hold, der viser vi, at vi gerne vil vinde fodboldkamp, og det var dejligt at se. Ja, altså, Kevin, du sidder jo mest på bænken i øjeblikket. Hvordan har det været for dig? Altså, du er gået fra at spille næsten alle kampe fra starter til det her. Jo, det er ikke en hemmelighed. Den har selvfølgelig været tung, men fodbold ændrer sig hurtigt. Og det gjorde det i det her tilfælde negativt. Sean og Marco har jo været fantastisk. Så det, for mig handler det om at holde sig varm. Og når det er sådan, du har spillere, der præsterer på et højt niveau, så det er også med til, som jeg også har sagt, så lidt med til at højne niveauet på alle mulige måder. Så der bliver sat skub i træning, og når de gør det godt, så er det også om at holde sig til. Og det er jo kun positivt, at vi har konkurrence på de positioner. Ja, du må vel også føle, at du er tæt på. Altså, du kommer jo i spil i alle kampe fra bænken, så det er jo ikke sådan, at du må føle, at du er 1000 km væk fra noget. Nej. Det er klart, jeg vil gerne spille fodbold, og skud for ikke at spille. Sådan en kamp som i dag, så det er jo sådan nogle muligheder, man har for at vise sig frem og til træning, og så komme over på den anden side af den skuffelse, eller hvad man har hundt af sig selv. Det, jeg har prøvet det før, og det er lidt sjovt at sætte ud, men jeg skal nok komme ind igen. Og hvordan er det at være anført for det her Brøndby-hold lige i øjeblikket, hvor I jo har fået vendt det godt rundt efter de første 2-3 runder? Vi er en god gruppe. Det starter selvfølgelig først og fremmest med at vinde fodboldkamp, men der er kommet noget rigtig god vindermentalitet ind i holdet, og selvfølgelig kan vi se det i kampene, men hvis du spørger mig, så er den helt store forskel, det er dagligt nu på træningsbanen. Hvordan det? Der er bare kommet, kan man sige, truppen er bare blevet, og konkurrencen er større, og det gør samholdet større. På den måde, og der er en god, sund konkurrence, der er en god, sund respekt, og så er der det, man kan sige, det går på mod, og den vilje, der skal til, og det, der også skal til i sådan en klub som der er her, der er individuelle ambitioner, og der er også ambitioner om, at vi skal have noget rundt om halsen, og det er sådan noget, der skal ses hver dag. Fedt. Tak for det, Kjell. Også lidt.